Advarsel, der vil være bræk med i denne video. Selve brækken er blødt ud, men lyden af en, der kaster op, er stadig med i videoen. Så hvis du er meget sart, så er det her nok ikke en video for dig. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Plat eller Krone! Det som Plat eller Krone går ud på, det er, at vi har 20 udfordringer nede i den her. Og så har vi en mønt, og så finder vi først ud af, hvem der er Plat eller Krone, og så med mønt, den flipper vi. Og hvis den lander på, jamen krone, så er det den, der har valgt krone, der skal være den, der tager udfordringen. Så det er det, spillet ud på, men prøv at høre her. Hvis serien skal fortsætte, så er der flere, der skal se med. Sig det til jeres venner. Der skal nok komme mere Plat eller Krone, men jeg føler virkelig ikke, jeg har lyst til at lave det, hvis ikke I gider at se det alligevel. Bare fordi Gulle ikke er med, kan videoen stadigvæk godt være sjov. Det som vi gør nu, det er, at vi finder ud af, hvem skal være Plat, og hvem skal være krone. Jeg er krone, for du er altid Plat. Jeg synes faktisk, det er altid den joke, der bliver brugt i starten. Men altså, så tager jeg Plat. Det bliver krone. Hvis jeg gør sådan her. For det er mange udfordringer, du skal lave. Oh my god! Nitte! Hvordan fanden kunne du få det? Det var en plat! Må jeg jo trække den her lille. Nej, nej! Jeg synes, du sagde den anden. Hvorfor? Okay. Som sikkert den samme, du tog. Det var den samme. Losing. Hvorfor fanden? Jeg får altid the lysing! Nu kommer du og filmer mig med det der kamera, så stikker jeg det lige ind i øjet. Ved du hvad? Vent op, Mols. NEJ! Jeg ved det ikke! Du er kraftedeme grim. I er klar? Ej, det var eddernamme dårligt! Det føles mere ligesom, har du ikke prøvet at få sådan en ordentlig googlin på næsen? Jeg plejer kun at kippe den. Jeg passer lige på i det her film. NEJ! Klas dig selv i hovedet med en flødebolle. Så sidder jeg her og venter på, at jeg kan få en flødebolle, der kan smage lige i hovedet. Er du klar, gejl? Jeg kunne godt tænke mig at skylde mig i ansigtet nu. Den vil ikke af! Hva? Den vil ikke af! Sådan der. Gå ud og skyld dig. Nu går jeg ud og skyller mig i ansigtet. I ansigtet. Der var en krone! Modstanderen laver den sidste udfordring. Man, vi har ikke flere flødeboller. Nej! I stedet for at du gør det med flødebollen. Den næste udfordring, ingen af os får, skal du enten gøre to gange, eller gøre sammen med mig. Okay. Det var plat. Drik milkshake med næsen. Du får det, man vil kalde. Gode udfordring. Slap af. Er vi klar? Ja. Wow! Puh, ja. Jeg skal lige gøre det igen jo. Jeg prøvede med den anden næsebror. I just kastet op. Ej! Ja, det er første gang, jeg nogensinde har kastet op i en video. Og kæft, du er klam. Jeg har aldrig kastet op på en video før. I don't have it so good. Nå, vi går videre til næste udfordring. Ja, tak. Så vi kan komme væk fra det lort her. Det er plat. Det var fandme en crown. Spis sedlen. Hold da kæft, man. Det har jeg fandme ikke. Det havde jeg ikke lige troet, jeg nogensinde skulle. I morgen, når jeg skal på toilet, så fungerer jeg lidt ligesom sådan en lykkekage. Spis sæden. Okay. Det var plat. Svirp med håndklæden. Sæk da! Hold kæft, det er en lorte video. Jeg kan godt lide den. Mollemand, ja? Dit fremmøde her på kommunen i dag har desværre resulteret i, at du skal straffes. Jeg ved ikke hvorfor, men det er fandme sjovt. Lige on the venstre bale. Jeg prøver lige noget andet, okay? Tæller det? Ja. Nej, krone! Vis billede nummer 37 på din telefon. Det kan tage, at den er mega brændt. 35, 36, 37. Ja. Er det et tidspunkt, du er meget stolt af i dit liv? Jeg er i hvert fald klædt ud som pølsehorn. Jo, der er ikke så meget udfordring i det. Nøj, jeg har haft det nemt indtil videre. Ja.
Det var en kravn. Nitte. Hvad? Det behøver vi ikke kigge på. Oh, der stod kraftet med nitte i din lår. Ja, det gør så. Bare det er så mig, jo. Det er jo sæbebobler ved munden. Det sviger. Kom så, lige slip den, du har på siden der. Hvad? Hvad er din boble ind i en boble? Ja. Jeg kan ikke mere end det. Jeg kan ikke, tror jeg ikke. Teknisk set har jeg jo lavet en sæbeboble. Jeg vil godt godtage det. Det er jeg glad for. Det gør mig ikke noget. Kast en frikadelle udenfor, og så tag en bid bagefter. Det må jeg jo gøre så. Frik dumt. Jeg vælger dig! Han er frød. Så kast den igen. Vi går ind igen. Ja. Lækker dumt. Ja. Please. Oh my god! Tag en grim maske på i tre runder. Næh, jeg er en lille baby! Når du lige en plat mere. Garanteret. Ja, det var en krone! Drej rundt på en stol med lukkede øjne. Når du stopper, skal du slikke på den første ting, du ser. Og så gør vi lige sådan her. Øj, det der, det ødelagde mig helt. Jeg er nok nødt til lige at gøre sådan her. Øj. Hvad var det første, du fik øje på? Det var noget belysning, der står lige herovre. Det første, jeg fik øje på, var sådan en Philips Hue 1 meters belysning. Ad! Ej, føj! Crown! Slik den anden under foden. Jeg dykker ind! Hvis jeg var sulten inden, så er jeg det ikke mere. Hvorfor var det, jeg kunne lukke din fod med tungen efter at slikke? Er du klar til en mere udfordring? Er du klar til en mere udfordring? Ja. Hvad sagde han? Det er sidste runde, jeg skal den her på. Heldig dig, tag det sodavand. Nej. Nu er det jo sådan, at jeg må tage den her maske af. Det bliver plat. Nå. Vi sagde den også der. Spis den andens armhår. For helvede! Det kan godt være, at det er den første video, jeg nogensinde har kastet op i, ikke? Men kan jeg vide, om det er den første video, jeg nogensinde har kastet op to gange i? Det sidder nede i halsen. Nej! Snak som hånddukke i tre runder. Er det min tur? Der kan møde den gode bror. Det er frækret. Google bestemmer, hvor meget strøm du skal have. Okay, Google. Et lavende tal mellem 1 og 100. Her er et tilfældigt tal 54. Den står på 54. Det går ikke ud på mål, jeg kunne høre. Eller se. Prøv at bottle flip for hver fail. Skal der spankes af en grydeske? Okay, så er vi klar til bottle flip. Nej! Yeah! Hvor er du? Så, Ole, tager det din tur til at spille på mønten, og så er vi færdige for i dag. Aller sidste møntkast, er du klar? Ja, det var krone! Yeah! Jeg kan ikke engang huske, hvad den sidste er. Hvorfor er det, vi har taget fiskeklapper med? Bliv slået med en badesandal. Du skal kraftedeme også have noget smerte i den her video. 1, 2, 3, 4. Det gør ondt, hva? Det var fordi, du slog bolle så hårdt med den der grydeske.
Jeg må tage den pisdukke af nu! Det var den aller sidste udfordring. Det var den sidste udfordring. Og hvis I har nogle rigtig gode udfordringer til den næste platte eller krone, så skriv det lige hernede. Så det var alt for denne video. Og tusind tak fordi I så med på den her video. Og hvis I så godt kunne lide, så giv en like. Husk at I kan gå ind og følge Guldind på hans kanal. Den vil være i outroen, og så kan I følge mig. Og så tryk på klokken, fordi så kommer der notifikationer op, hver gang at jeg lægger en ny video ud. Husk at du kan blive medlem lige nedenunder, og så støtte mig med 29 kroner hver måned, så kommer der kun federe content ud til jer. Tusind tak fordi I så med. Og indtil næste gang. Mine! Nu skal vi ind og synge Mester Jakob, så jeg kan sove. Jeg skal hjem og hænge mig selv, mand. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.